Jeg tænkte, det var længe siden, jeg havde lavet en lille film om, hvor langt jeg var nået rundt omkring i hullerne i haven, og hvor store dyrene er blevet og sådan noget. Så nu tager vi lige en runde. Jeg har lavet havedam. Jeg er ikke færdig, men det hjælper på det. Jeg skal have lukket det sidste stykke af derhen med hegn. For her skal der nemlig være skildpadder. Og så har en, der bor i nabolaget, lovet mig at lave 3 betonblade, som jeg skal bruge som vandfald, så jeg kan slippe for den der store grimme kasse der. Og dem regner jeg med, at de skal sættes ned her som vandfald ned i. Så, men det er ikke færdigplantet endnu og så videre, men det hjælper på det. Jeg skal have plantet de her ned rundt omkring. Og så flyttede jeg jo fiskene. Nu flyttede jeg over i mit højbed, som I kan se. Og så har jeg skaffet sådan et fiskerør. Og dem er fiskene rigtig glade for. De svømmer rundt der. Så nu vil jeg gå en tur i haven, så kan I se, hvor langt jeg er nået der. Haven er lukket, så hunden ikke kommer i haven, når jeg ikke er her. Fordi jeg har jo en masse dyr heroppe. Jeg har Mie og Gilbert, som jeg håber på snart får lavet, når så er nogle unger. Og det er franske vædder. Og der har jeg fået lagt tag på. Og så er de lige ude på græs lidt her. Jeg synes, at jeg skulle fylde de der små 1 liters vandbeholder op 2 gange om dagen. Det gad jeg ikke. Så jeg har lavet en spand til dem hver. Så de ikke løber tør for vand. Og så har jeg jo fået duer. Og duerne er fritflyvende nu. Og hygger sig. Og mine høns er blevet store. Her, det er kuld nummer 2 af Brahma gul-sort Columbia. Og henne på brønddækslet, der sidder nogle af kuld nummer 1. Der kom lige en due. Basse går og holder øje med dem alle sammen. Og jeg har jo en lille lem i havelåge, eller i hegnet. Så de render ud og hygger ude i skoven herude. Og de elsker at ligge derinde. Hej Tammy. Kom du lige der? Kom du lige der? Ja. Odin, det er mors. Så bliver jeg lige hilst. Odin, det er mors. Odin! Jeg har lige en hund, jeg skal have stoppet. Odin? Ja, så gå ud og skæld dem ud. Tammy. Og så har jeg en lille hemmelighed, som jeg ikke har vist til nogen endnu. Men som jeg har tænkt mig at vise nu. Nu skal I bare se, hvad jeg har herinde.
inde hos duerne. For det første så ligger nummer 2 på rede. Og for det andet så se hvad der ligger her. Små dejlige dueunger. Mit allerførste kuld. Det er mor. Det er Puk. Og det er far. Flemming. Og der bliver holdt skarpt øje med mig. De er fine. Ja, godt Flemming. Ja. Basse holder også øje med mig, fordi kyllingerne er ude at rende. Eller nogle af kyllingerne er ude at rende. Ja, du kan godt. Jeg fik 14 kyllinger af dem her. Men det var bare en lille rundtur.